Når din virksomhed ønsker at tilbyde en praktikplads eller en ansættelse med løntilskud, kan I nemt og hurtigt søge om det gennem Vitas. Det gælder uanset om I allerede kender den person, I vil tilbyde jobbet, eller hvis I vil bede jobcenteret finde en egnet kandidat. Denne video viser, hvordan I opretter og sender en ansøgning til jobcenteret, og hvad der sker derefter. Først logger du ind på vitas.bm.dk. Som arbejdsgiver skal du bruge din digitale medarbejdersignatur for at få adgang. Vælg først den virksomhedsenhed, som den nye ansøgning vedrører. Dernæst den ordning, som du gerne vil ansøge om. Du kan vælge, om du vil udfylde en helt ny ansøgning, eller om du vil bruge en tidligere ansøgning som klade. Herefter opretter du ansøgningskladen. Du bliver guidet gennem 5 trin, og det tager cirka 5 minutter i alt. Gennem hele forløbet gør vi dig opmærksom på eventuelle mangler, eller hvis dine oplysninger kan betyde afvisning fra jobcenteret. På den måde er du altid helt sikker på, at jeres ansøgning er helt rigtigt udfyldt. Undervejs i ansøgningen vil du blive bedt om at angive oplysningerne på jeres ansvarlige medarbejderrepræsentant, som skal høres. Når du har sendt din ansøgning, får vedkommende en mail med et link til ansøgningen og logger ind med enten sin digitale medarbejdersignatur eller sin private NemID. Når repræsentanten har gennemført høringen, sendes ansøgningen videre til behandling i jobcenteret. Når jobcenteret har behandlet din ansøgning om praktik eller løntilskud, modtager du først en mail med besked om, hvorvidt din virksomhed og den ledige, som du eventuelt har angivet, er blevet godkendt til ordningen. Jobcenteret udarbejder herefter en bevilling med alle betingelserne for ansættelsen. Den skal du se igennem og godkende. Det foregår via en mail, du modtager fra jobcenteret, og du skal igen bruge din digitale medarbejdersignatur eller din private NemID. Når du har godkendt bevillingen, modtager jobcenteret din godkendelse. Hermed er den formelle aftale indgået, og de nye medarbejdere kan nu starte på det aftalte tidspunkt. Husk, at du senere kan anmode om en forlængelse eller registrere et ophør på det eksisterende forløb ved at opdatere bevillingen i Vitas. Husk også, at du ansøger om refusion af løntilskud via NemRefusion. For mere information om, hvordan du anvender Vitas, gå på vitas.bm.dk eller virk.dk.